Og action. Jeg er lidt forpustet. Jeg er lige kommet ind ad døren. Jeg kan se, at de to videoer er færdige. Så hvad skal jeg pakke med? Og hvad er Netto handlet for? 350 kroner. Så jeg har simpelthen lavet sådan en seddel, der står ryge. Så jeg fik ødelagt den her drone. Jeg fik så 0,7 gram af, som ligger her. Men så blinkede lysene, og der skulle flyve, så døde. Så det var 400 kroner. Men jeg har simpelthen stoppet med at ryge her klokken 10:04. Og jeg har ikke købt noget kaffe nu. Og jeg har ikke købt nogen smøger. Og jeg har ikke købt noget alkohol. Og jeg skal simpelthen, jeg skal have pakket ud for det her frostvær. Så den her video hedder Fede John har været Netto og handlet for 350 kroner. Jeg kan lige det her slikbag her. Jeg har købt en masse slik. Jeg har købt tre poser bolsjer. Men lad os lige få de ting ud. Og bare en kæmpe pose chips. Og jeg købte 8 baguetter. Der er nogle... købte 2 kilo pomfritter. Vi skal i fryseren, så det skal vi lige gøre. Det er vist det eneste frostvarer. Og så bliver jeg nødt til at stoppe med at ryge, eller så kan jeg ikke trække vejret om et år. Så det koster mig simpelthen så mange penge. Det koster mig 1500 om måneden med kaffe og smukker. Og min nævregning er kun 1500. Så det er simpelthen 3 gange mere end nævregning. Og jeg har simpelthen købt 8 baguetter. De smager fint. De holder sig til den 28. juli næste måned altså. Men at de er tørre inden, så nu spiser jeg lige den her. De bliver våde og tørre. Men jeg tror faktisk ikke, de skal i køleskabet. Jeg tror bare, de skal ligge. Det bliver for varmt herinde. Der bliver hurtigt 25-30 grader i køkken. Og det er sommer nu, så jeg ved ikke, hvorfor pålægget. Det skal jo ikke ligge heroppe. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det. Det er så træt, så jeg laver nogle mærkelige ting. Jeg lægger mit pålæg ind i skabe, og bed jeg i mine fingre, så jeg skal spise en mad. Jeg vil lige fjerne de her baguetter, så det fylder hele bordet. Men den 10. juni, og du er der i hvert fald, der er der baguette til en dag. Men det er ikke nok, jeg skal have mere pålæg og noget, men lad os lige pakke det sidste. Der var sgu 2. Men jeg har ikke købt noget cola, men jeg har købt verbenasaft. Og jeg skal åbne det her vindue heroppe. Jeg har sat vinduet på klem i sovekammer. Det skal stå åbent indtil efteråret, til det bliver koldt igen. Og så lommer herinde. Så skolebørnene har fri, så der er lidt mere ro. Men jeg har simpelthen købt sådan nogle gode klisser her. Jeg ved ikke, hvor gode de er. De er super salte, men i forhold til danske forhold er det jo ikke salte. Jeg er ikke sådan, at det kan være super salt. Dømmer, men de er fint. Men dem skal jeg ikke spise endnu. Nu skal jeg op i slikskabet. Jeg har købt 3 par lækker. De har blandet til 16. Og jeg skal de her peberbøjser, men dem kan vi med i kålen, så jeg skal gemme dem væk. Nej. Jeg hælder sgu lige et glas op her. Ja, jeg tænker mig at drikke noget saft nu. Med noget bacon chips. Så nu er jeg bøjser. Og en ekstra pose offshore. Men der er ikke noget, jeg nu jeg tager på. Det er 6 dejlige æg. Og remoulade og... Jeg må lade til pomfritter og magnesen. Jeg
dejlig kagevand. Nå, jeg skal lige have en formel. Der vil jeg faktisk gerne noget saft. Jeg har købt kartoffelfløde. Det var lige 300 kroner. 360. Men jeg tager lige hurtigt som mælk. Jeg skal have noget saft. Glas saft. Og i pakke det sidste, der er en pose med. Der skal et køleskab. Så det kan jeg godt lide. Det der Ribena saft kan jeg lide. Jeg putter en tiendedel saft i, og så tiendedel vand. Så det holder sgu lang tid. Ja, det er mindre, jeg putter lidt over en deciliter saft i til sådan 2 liter. Ja, 1-15 eller sådan noget. Det der 1-4, de skriver, så kan du ikke engang drikke det, se. Så meget vand er der i her, og jeg hælder Ribena saft sådan her. Høj. Så, men jeg skulle bare drikke noget rent vand, det er bedre end det her. Men jeg skal lige forkæle mig lidt, så jeg putter ikke mere Ribena saft i end det her. Jo, men der er nogle fine krydser. Men ikke noget, jeg gør for min gamle mave. Der er garlig saft. Og så laver jeg spejle ind på et tidspunkt. Og der er magnæs og kæle. I pakker den sidste pose ud. Der er kød og alt muligt i. Køb sådan en til 26 kroner hjemme. Hvor jeg tager, så har jeg købt 2 kroner sovs. Den vil jeg købe fremover til 28 kroner. Køb 2 pakker rugbrød. Nå, jeg skal i fryseren. Hakkekød. Jeg køber det billige. Jeg kan lige når der er lidt fedt i. Jeg købte det der hakkekød i Netto til 30 med lavt fedt. Det er lidt tør. Så nu ved jeg ikke, om jeg skal fryse den her med distor ned, men det vil jeg lige tænke over. Jeg skal lige have pakket den nu. Jeg tror ikke, jeg skal lave mad. Jeg tror, jeg skal fryse den. Distor ned, det er meget rart at lægge det. Så jeg tror, jeg fryser gangen med dister. Det er det eneste kød, der er i fryseren. Så er koldt før det andet kød. Og så skal vi have en par rugbrød i fryseren også. Og det er meget rart med rugbrød. Hvis du lige skal have en hurtig mad, så er de her baguetter tager os på lille 20 minutter at lave. Så boller og kajen. Vi har op, det mangler ikke noget nu. Så er det lidt bagkætter så. Den 10. januar er der brød, og men det kan jeg ikke leve af det her 20 dage, men der er der for en start. Jeg skal købe nye gule rød, og de her færdig skal smides ud. Hvordan du gider væk med? Jeg er ved at se Game of Thrones. Jeg tror, at jeg skal vaske op i køkkenet, så er for klam. Men jeg har brug for nogen, der kommer og hjælper mig. Jeg får sgu ikke ordnet mine ting. Nu har hun dejlige chips her. Så. Der snakker. Ja, det kan jeg næsten regne ud. Det er Fede John fra Monko TV. Jeg starter et nyt kapitel i mit liv, i røgfri kapitel.
Jeg er blevet for gammel, jeg kan ikke tåle røgen, så nu må jeg sgu spise chips og saft. Men jeg kunne simpelthen komme ind og få gang i HBO. Bare jeg går lige to gange. Men jeg har mere eller mindre lukket ned på natten her. Klokken er 12:15. Klokken er 6 snart. Så ved du hvad, jeg skal ikke stoppe det her. Jeg skal have uploadet det her. Og jeg vil sige hej herfra. Og god. Min arm er stadig at løde. Jeg kan ikke bare række ud efter mine ting der. Sig skål og god sommer til alle. Det smager dejligt. Men jeg vil sidde her og hygge mig med min saft. Og chips. Så I må have det godt også, og tak for at se med. Og godt.